Hej, velkommen til. Mit navn er Christian. Jeg vil vise dig, hvordan du opretter en profil på elevforeningens hjemmeside. Så det første vi gør, det er, at vi skal ind på hjemmesiden. Så vi går op her i adressefeltet, så skriver vi elevforeningen.vih.dk. Du må gerne egentlig bare udlade det her www, det giver mere problemer. Typisk så bare lade være med det. Bare skriv sådan her, og så bare enter, og så er du inde. Du kan også gå ind på Vejle Idrætshøjskoles hjemmeside, vih.dk, så kan du gå helt ned i bunden, der ligger vi også et link til os. Men ellers vil jeg bare fortsætte den her måde. Når så er inde, så vil langt de fleste af jer, I vil allerede have en konto, fordi vi har oprettet dengang I tilmeldte jer, der fik vi også e-mail, og så er I automatisk medlem af elevforeningen, så vi allerede være herinde. Så det første vi gør, som der står her i guiden, det er at gå ind på bestil ny adgangskode. Klikker vi her. Så vil den bede om e-mail, og så kan du prøve at skrive dit e-mail ind. Jeg skriver bare lige noget på pyg ind. Og så klikker du på send ny adgangskode. Lige her der siger den findes ikke. Det er jo klart, jeg skal bare noget pyg ind, men hvis at du vil have din e-mail, så vil den komme op som grøn, og så vil du have sendt en e-mail, hvor der vil være et link til, at du kunne lave en ny adgangskode, og dermed kunne komme ind igen. Husk, at det kan godt være en del år siden, vi har fået din e-mail, så eventuelt så kan det være, at du skal bruge en af dine gamle e-mails, at det er den, vi har. Så hvis du eventuelt har adgang til dem, så prøv at skrive dem ind i stedet. Hvis vi ikke kan finde dig på nogen måde, så går vi lige tilbage her, i stedet for. Klik på hjem, gå tilbage til der, hvor du var før. Så klikker du tilmeld, det er den grønne knap her. Så jeg bare tilbage der, hvor vi var før. Så har vi vores klikker lige her. Yes, så har vi her, der har vi vores e-mail. Den beder om, så der skal indtaste bare en e-mail. Jeg har bare lavet midlertidig e-mail til det her formål. Indtaster et fornavn. Bare lige noget bygge for mig. Så er der en biografi, hvis du gerne vil skrive om dig selv, er du meget velkommen til det, men jeg så meget gerne skrive den overgang, du gik i. Så jeg gik i 11/12, det var det, jeg gik der imellem. Det kan også være, at du gik der i 1999, så skriver du selvfølgelig bare det ind. Så hernede, der er en bekræftelse, og det er bare lige for at sikre, at det ikke er en robot, der opretter en masse profiler falsk. Så der indtaster bare det, der står her i det her billede. Så det er C-U-M-H-K. Det er ikke lige vigtigt, om du skriver store eller små bogstaver. Hvis du ikke kan læse det, så kan du klikke på pilen her, så vil der komme nogle nye bogstaver op, eller skal du også klikke hernede på linket, så vil den fortælle dig det. Så vil den sige op 1, 2, 3, 4, 6, eller hvad det nu er, den vil sige, og så skal du bare skrive det ind efter. Yes. Uanset hvad, så klikker vi tilmeld. Så er vi egentlig igennem, så har vi fået, som der står heroppe, yderligere instruktioner og sendt til e-mailadresse. Og så skal vi egentlig bare lige vente på, at de ankommer. Der kan godt gå en 1-2 minutter typisk, før at den ankommer. Hvis du kan se e-mailen, så husk at tjekke i din spam-mail, altså din uønskede e-mail, om den skulle gemmes der. Vi sender ikke masser af e-mails ud, vi sender egentlig kun e-mail ud i forbindelse med gensynsweekenden en gang om året. Og så sender vi nogle gange et nyhedsbrev ud, hvis der sker noget stort på skolen, store projekter, så sender vi ud. Så typisk vil du ikke se mere end 1-2 e-mails fra os om året, så vi spammer dig ikke. Yes, jeg har fået den her. Den tager mig for at registreret, det var så let. Så har vi et link her. Det her link det er for, at vi kan oprette en kode. Lige nu har vi bare fået et midlertidigt kodeord, der hedder Your Password. Det gider vi selvfølgelig ikke have, vi vil gerne have noget personligt. Så det du gør, det er, at du klikker på det her link, der er her, det øverste. Hvis du ikke kan klikke på det, så kan du også overstrege det. Så kan du højre klikke på det, kopiere det, så kan du gå op i din adresse, kan du højre klik der, klik sæt ind, og så sætter du det ind. Og så går vi ind der. Så er vi inde. Så har vi valideret vores e-mailadresse,
Og nu skal vi nulstille koden, så vi klikker login. Det her login, vi lige har brugt, det kunne bruges den her ene gang. Så er vi inde. Vi har vores e-mailadresse her, det var bare noget volapyk for mig. Vi har en adgangskode, det vi skal indtaste nu. Det skal du bare ind, det du synes. Yes, sådan der. Så har du indtastet en kode. Så har du sprogindstilling, hvis du gerne vil have det på dansk engelsk, kan du indstille det her. Du kan uploade et billede, hvis du synes, så kan du uploade det. Og så kan du klikke gennem. Yes, så har vi egentlig oprettet en kode, og hvad vi ellers har oprettet, hvis vi skulle ændre på noget. Så kan vi egentlig logge ind og ud nu. Lige mens vi er her, så kan vi gå ind på redigere fil. Der har vi alle vores info, vi indtastede før. Det var fornavn, efternavn, biografien der, hvilket år du gik her. Så der er adresse, det skal vi bruge, når du skal købe en billet til Gensweekenden. Der er det der, vi skal bruge de informationer. Så det kan vi lige så godt få indtastet nu. Så du indtaster en adresse, og et postnummer og en by. De andre ting, adresselinje 2 og de her hernede, behøver du ikke indtaste. Facebook, det er hvis nu du vil linke din Facebook, sådan, så folk kan finde dig på Facebook, så kan du skrive den ind. Men ellers er det egentlig det eneste, vi skal bruge, det er by, postnummer og adresselinje 1 her, og i vores landet. Yes. Så klikker du igennem, og så er du egentlig igennem. Nu har du oprettet en profil, og er egentlig klar til, når vi engang sender invitation ud til Gensweekenden, og gå ind og købe billetten. Lige for at tage dig igennem siden her, så er der heroppe menulinje øverst op. Der er hjem, så det starter vi med. Klikke på der. Det er lidt ligesom Facebook det her. Der er nogle opslag, der er skrevet, at vi har jubilæum, 75 års jubilæum i år. Du kan skrive et indlæg, hvis der er et eller andet. Så det er startsiden. Så har vi grupper heroppe. Og der kan det være en god idé for dig at gå ind. Der har vi en masse grupper for forskellige årgange. Hvis der går ind, så hvis du gik her i, lad os sige 08 skråstreg 09, så taster du det ind, så siger du udfør, og så dukker den op, og så kan du tilmelde dig en gruppe. På samme måde, hvis du gik der i 88 eller noget lignende, så skal du 88/89. Det er oprettet sådan, fordi nogen har gået der over flere årgange, så derfor står der ikke kun et årstal for de fleste af dem. Yes. Så du søger bare efter din årgang, og så kan du tilmelde dig den, og så vil du kunne komme i kontakt med alle dine gamle venner. Så her for 88/89, der vil sige, der er 145 af dine gamle venner, der er med der. Yes. Vi har også noget begivenheder og nogle andre menufelter, der ikke bliver brugt så meget, men der kan man gå ind. Når vi i gang åbner for tilmeldingen til Gensweekenden, så vil det være heroppe i toppen, der vil komme et menufelt her, hvor du kan købe billetter. Vi laver formodentlig en video på det tidspunkt. Det skal nok være et link til, det vil være på den her YouTube-profil, du er inde på, at der er et link til, hvordan du køber billetter, hvis du har brug for hjælp til det. Yes. Ja, så er vi egentlig igennem. Når du logger ud, så er det bare heroppe, log ud. Indstillinger, hvis du skal ændre nogle af de indstillinger, så er det heroppe. Hvis det her ikke forklaret alt, du har brug for hjælp, så er du velkommen til at skrive en e-mail til elevforeningen /vih.dk. Så elevforeningen /vih.dk. Yes. Og jeg skal have en god dag.